Yeah. Life drain. Sechsundsechzig. Improve the properties of toxic upgrades applied to weapons. Increase the maximum of head energetic. Jeg kan ikke udtale det der. Fuck det. No. Oh. Nej. Skills. Vi skal have noget mere noget mere chi. No, nu har jeg ikke flere skill points. That's why. Critical damage bonus. Den kan faktisk blive god, den her. Damage. OP. Fuck this. Så siger vi. Og den der, hvad siger vi? Oh. Yeah. Sådan der. Yes, yes. Det var faktisk dumt det der, nå, fuck det. Synes jeg ikke den er så hurtig den her, men fuck det. Resten her gider jeg simpelthen ikke at bøvle med. Jeg synes det tager så lang tid.
Åh, fedt! Åh, lige en secret. Der er en... Jeg synes, at jeg skal meget tæt på, men... Oi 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 oi. Electrocute effect. Extra damage as electricity. Yeah. Lad os se. Lad os lige se. Oi, det blev den faktisk bedre af det der. Nice! Godt så. Damage converted to ice. Hvis jeg en af det. Hvis jeg så siger, at den får den her 45-7. Og så hvis den får den her. Den får 7. Hvis den får den her. 49. Godt. Det er den bedste til den i hvert fald. Hvad gav den her? 144 eller hvad? 154. Som den her. 142. Er det en dårlig ej? What the fuck? Ja. Hvad så med den her? Hvad sker der hvis den... Først og fremmest skal vi finde ud af den her nu. Den er 71. Ej, det kan den ikke bruge. Ej. Så har jeg vist prøvet med det hele i hvert fald. Godt. Videre. Wow. Godt lavet. Næh. Er der en kanin her? En kanin, der havde spist penge lige frem. Nice. Like a racist, but all you demons really do look alike. So calm. Oh yeah. Okay, 2 seconds. Wow.
Ja. Det var lige en ven, der lige ringede. Det skal der også have plads til. Wow, fuck, jeg fik et chok, man. Hvad skal der ske? There are no I in kill you so hard in the face, there are two eyes, yeah. You're not the ugliest thing I've killed today. Sig dig, du godt, lille ven. Sig dig, du godt. Sig dig, du godt. Oh yeah, I love explosions. Oh yeah.